på de sidste 100 meter. Det er fantastisk derfor. Jeg forestiller mig et billede af, hvordan det ser ud i virkeligheden. Det er der, jeg kommer til at løbe. Jeg kommer til at løbe på kanten af bakken og ned og finde min post. Der vil komme tidspunkter, hvor jeg ikke er helt sikker på, hvor jeg er. Man kommer hjem med fuldstændig tilmudret ben og sko, og skal ind og skrubbe neglene for at blive helt klinisk ren og så op i det her helt sterile miljø. Jeg er blevet ufattelig god til at planlægge. Hvis da jeg begynder at læse på alle små detaljer, så kan jeg ikke løbe hurtigt nok. Det er vigtigt, uanset om man laver sport eller bruger meget tid sammen med venner og familie, at man kan finde ud af at prioritere, hvornår det er vigtigt. Tre dybe indåndinger. Hvor er jeg? Og hvor skal jeg hen?